Halløjs YouTube i dag. Fanden skal jeg lige flække. I dag skal vi spille noget Minecraft Singleplayer. Det der er sket, det er at jeg opdatede mit når jeg lægger Minecraft i en mappe, så har jeg fucket helt op, og så bliver jeg nødt til at slette det. Og det jeg så glemte, det er, at jeg glemte at save world. Så jeg bliver simpelthen nødt til at starte fra ny. Og jeg tror bare, jeg skal komme i gang. Jeg tror lige, jeg skal sætte en timer til 2 sekunder. Nej, det er sgu ikke der. Det må jeg lige undskylde. Episoden bliver 10 minutter cirka. 10 minutter, og starter fra nu af. Og så ringer den ellers bare, når jeg skal stoppe at filme. Sådan. Jeg ved sgu ikke lige, hvad jeg skal snakke om. Udover at jeg ved sgu ikke rigtigt, men jeg ved ikke, hvornår jeg får købt min PC, fordi at der er muligt lort og sådan noget. Så ja, jeg ved sgu ikke lige, hvornår det bliver. Så jeg kører ikke lige så smooth FPS, men jeg kører med 30 FPS, og det er også det højeste YouTube, du kan trække. Eller jeg kører sådan 29-30 på sådan få gange, hvor det sker. Lige nu der er syg. Så ja. Og måske køber jeg en for Top Data i stedet for Shark Gaming. Og hvad hedder det? Hvad var det, jeg skulle til at sige? Jeg sætter lige noget Minecraft musik på. Jeg ved ikke, om lyden den er høj nok, men det håber jeg. Hvad hedder det? Nå, og jeg har fået købt GTA. Og jeg har fået det til at virke, fordi jeg kunne ikke få min Xbox Live account til at virke. Så det virker nu. Hvad hedder det? Og jeg kan ikke lige filme mit GTA, fordi at min PC GTA det er simpelthen for svært at trække og filme på samme tid for min computer. Så det bliver også, når jeg får min nye PC, at jeg kommer til at kunne filme det. Jeg er også lidt snottet lige nu, og så er jeg ondt i halsen. Og så hvad er det for en skidt det her? Nå. Der er der 3. Så ja. Jeg ved sgu ikke lige, hvordan huset det kommer til at skulle se ud, men i hvert fald så kommer jeg måske til at køre med en HD-Detector Pack. Det er den der Svax eller filmer. Den kommer jeg i hvert fald også til at kunne køre med. Nok også på den her PC. Jeg kommer nok bare til at sætte min til Stains. Og hvad hedder det? Så skal jeg nok også have den tastatur, fordi at jeg ved om han snakker om et nyt tastatur. Jeg får ikke tastatur med til min PC, så jeg skruer lidt ned for musikken, den er rimelig høj. Sådan. Nå. Men min storebrors computer, han købte nemlig en ekspert
en Asus, der fik jeg en tastatur med, og det er nok det, jeg kommer til at spille med, og så køber jeg nok et nyt tastatur, nok et Rocket eller et Logitech, og så skal jeg også have en, sådan en studiemikrofon. Det har jeg i hvert fald kigget på, og jeg har jo konfirmation næste år, eller på 5 måneder, der har jeg både jul, fødselsdag og konfirmation. Og det er nok på min jul i... så vrøvler jeg om. Til juleaften, der ønsker jeg mig nok den her mikrofon med et popfilter, og så skal jeg nok regne med, at der er bedre lyd. Fordi at inden da, der har jeg jo fået min stationær. Håber jeg da i hvert fald. Og hvis jeg ikke har, så er det virkelig noget lort. Fordi jeg kan snart ikke holde ud den her PC mere. Den er virkelig så dårlig. Og hvad nu skulle sige? Jeg har jo kigget på den PC fra Topdata. Den billigste, der er til 4.000. Man kan næsten trække alt på Ultra, og min far, han er så ved at kigge på delene, og han vil se, om han kan få delene billigere, så at jeg ikke skulle betale lige så meget for det, og det er også derfor, jeg ikke får købt min PC nu. Fordi hvis ikke han skulle det, så havde jeg nok allerede haft min PC nu. Lige nu faktisk. Jeg havde spillet på den. Spillet Minecraft på den. Der er sgu mange kyllinger her. Jeg skal snart have lavet et hus. Og ja. Hvis jeg gravede ned lige her, så skulle det gerne være en cave. Men ja. Kom her, kylling. Dø. Der er... og den billigste, den koster 4.000 uden styresystem og uden lydkort, så jeg skal også have købt et lydkort ved siden af til PC'en, og så med styresystem. Altså, det render nok op i de 5.000, hvis min far ikke kan få delene billigere. Det vil være mest HP. Jeg bygger lige tools senere. Lige nu der skal jeg bare få bygget et hus. Og jeg tror jeg bygger det her. 4 høje, okay. 2, 3, 4. Og det skal nok gå her til 1, 2, 3. Og... ej, 5. 4. Sådan der. Hvad fanden sker der for, at jeg er ved at dø? Dør man nu i Minecraft eller hvad? 1, 2, 3, 4. Så skal siderne bare være bygget. Det her. For helvede, jeg ved man til noget. Man har et halvt liv tilbage. Ja, det er det. Men ja. Jeg ved sgu ikke lige, hvad jeg skal snakke om her det sidste stykke tid. Ja. Det er også ved at blive nat. Så jeg skal nok lige skynde mig at få bygget mit hus færdigt. Så. Men i hvert fald 2 sekunder, der er lige en skrev her. Nå okay, der er 1 minut tilbage. 1,5 minut. Jeg ved sgu ikke lige, jeg kan lige nok nogle kyllinger.
Fordi jeg skal være... Kom her, din kylling. Og jeg downloader nok også Race Minimap. Skal I nok regne med. Nej! Det mener jeg bare ikke, vel? Bliver man syg af at spise kyllingekød? Fanden, så får man kun en af dem. Jeg tror sgu da kun det var sundt kød. Er det en ny update eller fint? Tør nu, hvis jeg falder ned. Ja. Sådan. Hvad fanden skal jeg egentlig have? Jeg tror sgu da en zombie. En zombie med guldarmor. Jeg dør nu, hvis jeg bliver ramt med en af dem der. Så jeg tror bare lige, jeg smutter ned. Det var vist også det for den her episode. Vi ses YouTube. Stopper den lige. Vi ses YouTube. Hej hej.